Hej guys, velkommen til den her video. I dagens video bliver vi altså nødt til at snakke om de her fuldstændig vanvittige strømpriser, vi har fået i Danmark. Og hvad kan vi egentlig gøre ved det? Jeg kan fortælle jer så meget, at hvis jeg fortsætter med at bruge strøm på den måde, som jeg har gjort i de sidste mange år, så bliver jeg simpelthen ruineret, og så kan jeg altså godt droppe alt om at have en Audi A8 og jetski og noget som helst andet. Fordi det er sådan, at jeg bruger altså 20.000 kWh om året. De 10.000 er på min varmepumpe, og de 10.000 er på mit forbrug og min computer og mit videoovervågning. Alt det gejl, jeg har. Så jeg bliver simpelthen nødt til at gøre noget. Så følg med i den her video. Jeg håber virkelig, at det her det er noget, I kan bruge, så I også kan spare nogle penge. Og hvis det er, I synes, det her det er en super video, I får noget af, så vil jeg altså sætte stor pris på, hvis I lige gider smide en like og subscribe til kanalen. Som sagt, det er noget, I kan gøre helt gratis for at støtte kanalen, så den bliver endnu større. Og så kan vi jo lave endnu mere fedt content her på kanalen. Og inden vi går videre med dagens video, så vil jeg lige fortælle, at vi faktisk har en sponsor af dagens video. Og det er The King of Awareness. De har sponsoreret sådan to plugs her, sådan at det her, det kan du vinde. The King of Awareness, de tilbyder et IT-sikkerhedsuddannelsesprogram til alle medarbejdere i virksomheder. Det er sådan, at hvis du har en virksomhed, og I arbejder med persondata, så skal alle medarbejdere rent faktisk ifølge GDPR-lovgivningen have et undervisning omkring det her IT-sikkerhed. Og det kan The King of Awareness altså hjælpe din virksomhed med. Det er faktisk så vildt, at 90% af alle de security incident, der er i en virksomhed i dag, det skyldes faktisk, at en medarbejder gør noget forkert, fordi medarbejderen rent faktisk ikke ved, hvordan man skal gøre det. Så derfor er det her træning så vigtigt, og så er det altså ikke vanvittigt dyrt. Og for at deltage i konkurrencen om at vinde de her to her, så skal I altså skrive giveaway ned i kommentarfeltet, og så sponsorere The King of Awareness, altså to plugs til en heldig vinder, så I kan komme i gang med at spare en masse penge. Så tusind tak til dagens sponsor. Tilbage til videoen. Nå, det der er vigtigt for, at vi kan spare på strømmen, det er at finde ud af, hvor meget strøm bruger vi rent faktisk. Så derfor så bliver vi nødt til at starte med på en eller anden måde med at få et overblik. I har alle sammen en elmåler, I kan gå ud og notere i, og der har jeg faktisk brugt en app igennem mange år til min varmepump for at holde styr på, hvor meget strøm den brugte, fordi der var ikke noget digital overførsel i en eller anden app eller noget, som der er på de fleste produkter i dag. Heldigvis er der kommet rigtig mange smarte dimser, man kan købe, sådan at man kan få det her overblik, så man virkelig kan sætte ind der, hvor det gør allermest ondt. Og hvis det nu er, du sidder og tænker på, jeg er sådan set ligeglad, fordi det er mine forældre, der betaler for strøm i det her hus, så tænker jeg, at her kan der faktisk godt være nogle lommepenge at tjene. Hvis du følger med i den her video, og du kan fremvise nogle besparelser for dine forældre, så kan du eventuelt spørge, om du kan få en procentdel af det, måske halvdelen af det, du kan spare dem for. Hvis du nu kan få det i lommepenge, så vil det nok en meget god forretning. Win-win for jer begge to. Og hvis det er dig, der betaler elregningen i huset, så ved jeg allerede nu, at du er interesseret i at se, hvad det er, der sker. Så har jeg købt sådan nogle elplugs, tror jeg, man kalder det. Man sætter dem ind i væggen, og så sætter du dit køleskab, din fryser og dine andre ting ind i her. Så connecter man dem her til din mobiltelefon med en app, sådan at du kan se, hvor meget du bruger hver dag og lige nu og her. De billigste, jeg har set, koster omkring 100 kroner, og den her koster op til omkring 200 kroner. Det har lidt at gøre med kvaliteten osv. Men de her, de er altså rigtig gode til at komme i gang. Så fordi, at jeg har en varmepumpe, altså en stor udendørs luft-til-vand varmepumpe, den kører på tre faser, så der kan jeg ikke bruge de her plugs. Så derfor så har jeg investeret i sådan en her. Den kan måle alle tre faser og putte den på en app på samme måde. Det her, det skal altså sættes ind i eltavlen, så derfor er det meget vigtigt, at du skal ikke være bange for strøm, du skal have lidt styr på det, og hvis du ikke har det, så synes jeg helt sikkert, at du lige skal ringe til en elektriker, der kan komme og sætte det her til. Det man gør, det er, at man monterer faktisk nogle tre faser på med nogle små ledninger, og så er der sådan nogle små clamps, man sætter rundt om ledningerne, sådan så den måler, hvor mange ampere den bruger. Det er ikke 1000% præcist, men det er præcis nok til at finde ud af, hvordan verden egentlig ser ud for dig og din varmepumpe. Og så har jeg også investeret sådan en her, som er en, man sætter ind i eltavlen direkte. Den her, lige præcis den her model, den måler to forskellige ting på en gang. Så kan du faktisk også tænde og slukke for strømmen via en app. Men det her, der skal man nok helst være elektriker, når man begynder at lege med det. Og det er lige vigtigt at sige, at jeg er uddannet elektromekaniker. Jeg har lavet masser af sådan nogle her eltavler. Så derfor så er jeg ikke bange for strøm, og jeg har styr på det. Men alligevel, så har jeg altså allieret mig med en elektriker, der lige kommer op og tjekker op på nogle af de ting, som jeg har lavet. Fordi der er sikkert sket en hel masse ting og en masse nye regler, som vi skal have styr på. Så bare lige for, at jeg er helt sikker, så har jeg allieret mig med en elektriker.
Og så kender I jo selvfølgelig mig, og jeg er en lille bitte smule nørdet med det her. Og derfor så kan I lige se et udpluk af mit dashboard, jeg har lavet med Home Assistant, hvor jeg har connectet alle de her forskellige devices op til, sådan jeg får et total overview og et dashboard på nogle forskellige. Jeg kan have det på første sal, jeg kan have det på stuen, jeg kan have det på alle mulige forskellige steder, sådan jeg kan få og samle et dashboard. Ja, sådan er jeg jo lidt nørdet nogle gange, og det er slet ikke der, I skal hen. I skal bare vide, at det her kan altså lade sig gøre. Og det er jo altså lidt sindssygt at tænke på, at jeg bruger 20.000 kWh om året. Det svarer til, at hvis gennemsnitprisen nu bliver omkring de her 6 kroner i gennemsnit, jamen så skal jeg betale 120.000 kroner om året for strøm til mit hus. Kære venner, det har jeg ikke råd til. Så kan man sige, at det er måske lidt pessimistisk at tro, det bliver 6 kroner i gennemsnit. Så lad os da bare sige, at det er 4 kroner i gennemsnit, som er meget realistisk lige nu. Så vil jeg bare sige, så er det 80.000 kroner om året i strøm. 80.000? Der man købe en bil eller en ny jetski, eller... Og det vil jeg faktisk hellere have, end jeg vil bruge det på strøm. Så derfor så har jeg en meget stor motivationsfaktor for ligesom at komme videre i det her projekt og finde ud af, hvor er det, jeg kan spare. Det er sådan, at vi kan alle sammen i dag logge ind på vores elselskab, og så kan vi se, hvor meget vi bruger strøm om året, om måneden, om ugen og... De fleste kan vi så også se det per time. Dataerne er nogle dage gamle, desværre, men det giver altså et meget godt billede af, hvor meget strøm du bruger. Og jeg har det her andel, der kan jeg faktisk sammenligne med, hvad var det egentlig, jeg brugte i strøm i den her periode sidste år. Og det er jo lidt spændende, fordi jeg har en varmepumpe, så jeg kan godt se, hvornår det var, at jeg tændte for varmen i huset sidste år, fordi allerede der så eksploderede det med det samme. Og der er selvfølgelig nogle ting, jeg skal undersøge. Jeg skal finde ud af, hvor meget bruger min varmepumpe lige nu, hvor jeg kun varmer vand op, for eksempel. Så skal jeg finde ud af, er der nogle alternative måder, hvor jeg kan gøre det bedre på. Jeg skal have fundet ud af min fryser, jeg skal have fundet ud af mit køleskab, og så ved jeg jo godt, at tørretumbleren den er skidt, så det er kun ved særlige lejligheder, at den bliver brugt efterhånden. Den har vi altså allerede begyndt at skære voldsomt ned på. Og det er selvfølgelig vigtigt at huske, at når man bruger de her, så er der en maksbegrænsning på, hvor meget strøm den her den kan tåle. Der står 2500 watt på den her. Det vil sige, at den her kan man ikke sætte til en hårdtør, og man kan ikke sætte den til en tørretumbler. Det kan den simpelthen ikke holde til. Den går ikke i brand og eksploderer eller noget som helst. Den slukker simpelthen bare, og så skriver den en warning på din app, om du har brugt for meget strøm. Dem her, jeg har brugt flest af, det er sådan en her, der hedder Shelly Plug S. Og ja, jeg ved ikke, om det er lidt af en religion, men jeg har arbejdet med andre Shelly-produkter før, og de virker ret godt. Og især når man skal ind i Home Assistant, så virker Shelly meget godt. Lige dem her kører på Wi-Fi, og det betyder, at de bruger lidt mere strøm end dem, der kører på noget, der hedder Zigbee og alt muligt andet. Det vil jeg ikke gå ind i her, men det her, det er bare sådan en, som alle, der har Wi-Fi derhjemme, kan bruge. Så det er derfor, jeg vil sige, den her, det er i hvert fald en rigtig god begyndermåleenhed. Så den vil jeg anbefale, at I går i gang med. Og så tænker jeg som en ekstra service, så lad os da lige tage og unboxe den her, sådan at I kan se, hvad der er inde i. Og så lad os prøve at connecte den her op sammen med nogle af alle de andre, jeg har. Der er en plug inde i sådan en her. Og så er der en... Der er faktisk flere små manualer inde i. Man skal hente en Shelly-app, før man kan connecte til den her enhed. Og der er selvfølgelig en QR-kode her, man kan scanne, sådan at man kommer direkte ind til, hvor man kan downloade appen. Og der er ikke så meget på sådan en her. Der er en lille knap, som kan være lidt svær at se. Jeg har et strømstik her, og så sætter den i. Og så begynder den at lyse lige om lidt. Den blinker blå, så er den klar til at connecte. Og det gør vi med vores app. Så vi hopper ind i appen, så går ind i Shelly app. Og som I kan se, så har jeg altså allerede en hel masse apps herinde, fordi jeg har været i gang med det her projekt i et stykke tid. Og nu er jeg klar til at fortælle jer om, hvordan det virker. Vi hopper ind og siger Add New Device. Det vi så gør, det er, at vi skal fortælle den, hvilken netværk den skal på. Og så skal vi give den en adgangskode. Og så trykker vi næste. Så skal vi nemlig vælge nu, hvad det er for en device, at det er, at vi skal tilføje. Og jeg skal lige se, om jeg kan finde den her. Den hedder Plug S. Den trykker vi på. Så står der Please Wait. Vil du connecte til den her Shelly Plug, jeg har fundet, der står og spytter Wi-Fi ud? Og det vil jeg da gerne. Så venter vi igen. Er du klar til at... Og connecte, og det er jeg. Vil du kalde den noget andet, og vil du vælge, hvilken rum den skal være i? Det er ikke vigtigt for mig.
Sådan. Så det, den gør nu, det er, at den konfigurerer enheden sådan, at den hopper på det wifi, som du har bedt den om at hoppe på, som er det, du har derhjemme. Og så kan den begynde at kommunikere med den. Det, den også gør, det er, at den uploader til cloud. Det vil sige, at når du har oprettet din cloud-konto til Shelly App, som du gør inden, så kan du se data, når du er ude af huset. Og mens jeg så står og træner nede i Loop, så kommer jeg lige pludselig i tanke om, hvor meget strøm bruger jeg egentlig derhjemme. Det kan jeg gå ind og se med det samme. Og hvis der er glemt at slukke noget strøm, så kan jeg faktisk også tænde og slukke det, hvis det sidder på en af de her plugs. Så det er altså super cool. Det er super smart. Du kan nemlig også tænde og slukke enheder. Der er en vigtig ting, en vigtig detalje, du lige skal huske her, det er, at lige så snart den her kommer på, der går lige nogle minutter, så skal vi altså lige ind og konfigurere, at hver gang strøm ryger fra den her enhed, og det kommer på igen, så skal den altså automatisk tænde. Det er den ikke som default, og første gang du prøver et strømudfald, og alle dine dimser ikke tænder igen, så bliver du tosset, især hvis du måler på din fryser, fordi så er den slukket. Jeg tænker, mens vi venter på, at den her plug, den lige kommer til at connecte til cloud, og vi kan se den inde i appen, så bruger vi bare en af de andre, jeg allerede har benyttet og har tilsluttet. Så kan vi også se noget data på det. Hvis vi går ind i den her, der hedder kælderfar, som er det strøm, jeg bruger hernede i kælderen lige i øjeblikket, så kan man se de her flotte statistikker med, hvor meget bruger jeg inden for det sidste døgn. Og jeg kan bladre tilbage i dagene, og så kan jeg se, hvor meget strøm jeg har brugt i forskellige dage. Og det er faktisk alt det IT-udstyr, jeg har hernede, der sidder på en af de her Shelly Plug S herovre. Det, der lige er vigtigt at sige, det er den her detalje med, at man skal sætte den til at være, eller til at tænde automatisk, når det er, at strømmen går. Og der går man i settings, og så går man ned i settings her også. Så har vi en, der hedder Power On Default. Og den står altså til off normalt, og den ændrer vi altså til on. Nu har jeg gjort det på den her, fordi jeg har lært det af bitter erfaring. Jeg var så smart at trykke på den, og der sad min wifi-router på. Og det vil sige, at så havde jeg jo ingen connection til den mere, og så kunne jeg altså ikke starte den op igen. Så der måtte jeg køre hjem og trykke på knappen for at få strøm igen. Så det har jeg lært på den hårde måde, så det behøver I ikke at gøre. Men hvis vi lige går ind og ser her, så har vi altså flot statistik på, hvordan det ser ud, hvor meget strøm vi bruger de forskellige dage. Og det er jo her, det begynder at blive interessant, fordi når du har de her strømmålinger, ikke kun på et døgn, men faktisk flere døgn, så kan du gå ind og se, hvad er gennemsnitsstrømmen. Og nogle gange snyder det, fordi nogle gange, hvis du har åbnet for eksempel en fryser meget eller lidt, så vil det jo svinge på, hvor meget strøm du bruger. Så hvis den dag, du har haft åben meget, og du så bare sidder og kigger på den dag, hvor meget strøm har jeg brugt, jamen så tænker du, hov, den her den er meget dyr, og det er den måske så slet ikke, fordi det bare lige var den dag. Nu kører den her. Jeg tænker, at den nye plug her, jeg har fået sat online nu, den går ind, og så prøver jeg at sætte den på min fryser, for ligesom at finde ud af, hvor meget bruger den fryser. Den fryser har en sådan rimelig gammel en. Jeg skal lige sidde og tænke nu, den er der i hvert fald 10 år gammel, og jeg fik den brugt, så jeg har mistænkt, at den godt kan bruge en del. Så nu går jeg ind, og så sætter jeg den på, og så ser jeg, hvordan strømmålingerne er, for at finde ud af, om jeg kan spare noget her. Og der er sådan set ikke så meget i det. Der er ingen jordforbindelse på den her, så jeg sætter den her ind her, og så sætter jeg den her til her, og så trykker jeg lige på knappen her på siden, og så tænder den igen. Så vi får monteret den her plug, og der går altså lige et stykke tid, før den connecter til cloud, og den begynder at opsamle data, så om et par timer kan vi begynde at se, hvor meget strøm den begynder, eller hvor meget den bruger. Og i morgen, når der er gået et døgn, så har jeg et meget godt overblik over, hvor meget jeg tror, den kommer til at bruge, og efter et par døgn, så har jeg en rigtig, rigtig tydelig indikation af, hvor meget strøm der rent faktisk bruges. Spørgsmålet er selvfølgelig, behøver man mere end en af de her plugs? Det er i hvert fald en god start bare at have en, der er koblet op på sin app. Det, der bare er rigtig vigtigt at huske her, det er det her, du bliver nødt til at måle over nogle dage, før du får det rigtige billede. Du kan ikke kun måle et døgn på hver af dine devices, det giver ikke det rigtige billede. Og så kan du altså forregne dig. Jeg har altså købt en del af dem her, fordi jeg er jo lidt nørdet. Jeg kan godt tænke mig, jeg kan faktisk godt lide at holde øje med det sådan i mit dashboard, som jeg har lavet. Man kan da sagtens starte med at købe en. Så tager det bare længere tid, før du får det rigtige resultat, tænker jeg. Nå guys, nu er der altså gået et stykke tid her. Det er faktisk meget interessant. Min app har kørt i nogle dage, og det jeg faktisk kan se, det er, at den bruger jo altså omkring 100 watt hele tiden.
Den bruger nemlig 2,3 kilowatt-timer i døgnet. Hvis jeg lige bladrer lidt frem her, 2,4 kilowatt i døgnet. Det er sådan set ret meget, at den her fryser her, den bruger. Jeg regner lidt på det, og med 2,3 kilowatt-timer i døgnet, 365 dage om året, så giver det altså et totalforbrug på året på 839,5 kWh. 839,5. Det er meget. Hvis vi siger, at det koster 5 kroner for en kilowattime gennemsnit, det ved vi jo ikke, men det er cirka det omkring, det kan ende med at blive, så bliver strømprisen for fryseren alene 4.197,5 kroner. Jeg gentager 4.197,5 kroner om året i strøm, bare for min fryser. Der er helt sikkert noget galt her. Nu prøver jeg lige at gå ind og se, hvad bruger en moderne fryser? Bare hos Harald Nyborg, så køber vi en billig en, hvis der er en der. Ja, hvis vi lige scroller ned igennem her, der har vi jo så 180 liter. Næh, 242 liter, det er sådan et, vi har. Så er vi inde hos Harald Nyborg, Wasco, et eller andet standardmærke. En fryser i samme størrelse som den, jeg har, en skabsfryser. Den har et produktblad her, hvor man kan gå ind og se, hvor meget bruger den her på året. Den bruger 267 kWh. Hvis vi så tager de her 267 kWh på et år og ganger med 5 kroner, så får vi altså en pris på kun 1.335 kroner. Og før kostede den 4.197, så det kan vi lige trække fra hinanden. Det vil sige, at hvis jeg køber det her fryser, så på det første år, der sparer jeg 2.862,5 kroner i strøm. Vi kan se her, at prisen er 2.995, når den ikke er på tilbud. Det vil sige, at hvis jeg køber den her fryser, så på et år, lidt over et år, så har jeg faktisk sparet den hjem i strøm. Hvis det nu er, at prisen stiger til 6 kroner, så vil det være under et år. Og igen, hvis den så bliver kun 4 kroner i gennemsnit, så vil det være mere end et år. Men hvis jeg kan tjene noget hjem på et år, så er det jo en ret god forretning. Selv med en lavere pris på 2,5 kroner, som det kostede i gamle dage, der havde det jo faktisk været en god forretning. Men jeg har ikke undersøgt det, for jeg har ikke haft de her energimåler, de her plugs, før, og jeg har ikke rigtig haft fokus på, hvor meget strøm jeg brugte. Det er jo også derfor, jeg bruger så meget strøm. Så kære venner, her der er altså en, der er altså en rigtig god chance her for at spare nogle penge. Så jeg har faktisk allerede besluttet mig, at jeg bestiller den her, og så tager jeg ned og henter den, og så får jeg installeret den, og så må den anden altså ryge ud. Jamen, ny fryser. Ikke noget fancy. Jamen, så er det sådan set klar. Jeg kan faktisk godt se, at jeg er faktisk kommet til at købe nummeret mindre, men det gør ikke noget, så sparer vi lidt ekstra penge. Det der er spændende at se her, det er, at man kan se, hvor tyk væggen er her i forhold til det gamle. Så det er selvfølgelig også meget bedre isoleret. Ja, så kan vi altså køre det her på skrotpladsen. Wow, det er også tungt i forhold til det gamle, eller i forhold til den nye. Men nu ryger det ud. Farvel og tak for den her gang. Guys, det her det var altså, hvad jeg valgte at tage med i den her video her, hvor vi snakker strøm. Og jeg tænker, at vi kommer til at lave nogle flere, fordi vi har nogle trefasede måler, og så en masse andre smarte enheder, som jeg faktisk gerne vil begynde at prøve at benytte. Og det kan I jo lige så godt lære nu, når jeg er i gang. Og hvis I har en varmepumpe, så er jeg sikker på, at I er interesseret i at kigge på den her trefasede måler, jeg har, hvis I har en luft-vand-varmepumpe, eller hvis I har en jordvarmepumpe. Hvis I har en almindelig luft-luft-varmepumpe, så kan I faktisk godt bruge de her plugs til at måle med, så længe de ikke bruger mere end 2300 watt. Der findes faktisk nogle plugs, jeg skal prøve at køre en hjem, så I kan se, som faktisk godt kan tage noget mere. Så hvis I gerne vil måle på jeres hårdtørre og hvad der ellers kan være, der bruger meget strøm, så kan I faktisk bruge den. Men anyway guys, det her det var altså, hvad jeg havde valgt at tage med. Jeg håber, I synes, det er så fedt, så I smider en like for den her. Husk at subscribe til kanalen. I kan gøre det helt gratis, så det hjælper mig med at blive større. Så kan jeg måske tjene nogle flere penge, og så kan vi købe nogle flere blogs eller et eller andet. Guys, tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, vi ses på næste video. På gensyn.